Så langt er den kommet nu. Det er svært at se, det kan jeg godt se. Men det er det bedste, jeg kan gøre for jer lige nu. Hvor er der virkelig rodet her. Ja, I skal jo selvfølgelig ind på fjernsynet og tage derindefra. Men konens filter skal jo også bruges. Og selv nu er der kommet så meget overskyet her, så det er ikke nødvendigt med de der filter igen. Så jeg har hoppet over på et lille polfilter. Det er sådan en fætter her. En lille solbrille. Kan vi se, om jeg kan ramme den? Der. Man kan se, der kommer en forskel i den måde lyset det rammer chippen på. Og fra et sted i Danmark, en frustreret Marie, men hun har kaffe lidt endnu. Ingen madpakke. Og heldigvis er politiet heller ikke kommet endnu, så men jeg kan godt se, at jeg bliver sgu nok nødt til at køre videre mod Gedser. Men hvis der er nogen af jer, der ved, om der er sol i Gedser, kan I så ikke lige give mig et præg, fordi ellers er der jo ikke nogen grund til at pisse derned. Selvom køreturen er hyggelig. Gedser er en rar by. Bevares. Sådan skal det helst. Det skal ikke hedde sig. Men over and out fra motorvejen.